pistolrunden på terroristsiden, det er, at vi får smoke høj. Vi får en mand til at komme hen og få flash os ind herop. Den her duo. Kommer måske lidt her. Prøv kassen i stedet for. Kom ind og få flash os ind i stedet for. Bum bum bum. Ind her. Bum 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 bum. Clearet. En mand kommer helt herover. Vi vil gerne have en mand hernede og stå i det her. Vi vil gerne have bomben bare blive plantet default. Fordi vi har en med en Los Molotov. Han skal gerne herud og kunne stå. Vi vil gerne have en mand op igennem korten, så de kan komme der, så kan han stå her. Så hvis det er ved at være der, så kan han altså kaste moloen her. Og så bliver det lukket af. Det er T-pistol.